Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Jeg skal vise jer en rigtig sød opslagningskant, når man strikker. På den lille kjole her har vi lavet den her picot-opslagning, som er sådan en fin takket kant. Det ligner egentlig, at man har hæklet musetakker efterfølgende, men hele forarbejdningen er simpelthen i opslagning. Og nu skal jeg vise jer, hvordan det foregår. Når man skal lave en picot-opslagning, så er det vigtigt, at man slår op med strikkeopslagning. Og strikkeopslagning er lidt en anden måde end almindelig opslagning. Jeg starter med en lille løkke her. Sætter rundt om pinden. Og så tager jeg nu pinden med masken over i min venstre hånd. Og så er jeg klar til at lave strikkeopslagning. Og det betyder, at jeg egentlig strikker ret masker og sætter op på pinden. Så jeg sætter min højre pind ind i masken, strikker en ret og trækker den ret lidt løs og putter den venstre pind ind i retmasken. Så har jeg to. Og igen ind i masken på venstre pind, fanger tråden og sætter masken op. Og sådan skal jeg slå fem masker op. Strikker altså ret ind i masken og sætter masken op på pinden. Sådan her. Så har vi nu fem masker på pinden. Og så skal jeg lukke to masker af. Og jeg lukker den af ved at strikke ret over på højre pind og en mere ret. Og så lukker jeg af ved at trække den første strikkede maske over den anden, og det skal jeg gøre en gang til, så vi altså lukker to masker af ved at strikke ret. Sådan. Og så tilbage på pinden, og nu har vi tre masker. Så skal vi slå fire masker nye op ved strikkeopslagning, så ind og strikke en ret. En, to, tre, fire. Sådan her, og nu har vi 2, 4, 6, 7 masker på pinden. Så skal vi lukke to masker af igen. Strikke ret. Så har jeg lukket en maske af. Og to masker. Sådan der. Og så skal vi slå fire nye op. Så nu er rytmen slå fire op og luk to af. Og det fortsætter jeg et stykke henad igen. 1, 2, 3, 4. Og så lukker jeg to masker af. En ret og en ret. Luk af og en ret og luk af. Og sådan fortsætter jeg derhen af. Når jeg så har det ønskede antal masker, så slutter jeg af, efter jeg har lige lukket to masker af her, og strikker to masker op. Så jeg har to masker i slutningen af pinden. Sådan her. Og så har vi så de fineste takker her. Og så er det en god idé lige at strikke tilbage med et parat pinde, for at undgå at få en kant, der drejer eller triller op. Så jeg tager simpelthen lige nogle ret pinde, alt efter design og det hele, hvor meget man vil have. Her på den lille kjole er der lige fire pinde ret, og det gør, at så ligger kanten glat. Så ret hen over alle masker. Så har jeg lige strikket lidt på min lille prøve her, så I kan se, hvordan picotkanten ligger fint, og de fire riller ret strik gør lige, at den bare ligger pænt glat og ikke vil rulle. Så det er altså en kant, der kan bruges på hvilket som helst mønster i stedet for almindelig opslagningskant. Det ville jo også være fint, hvis jeg skal lukke af her i den anden ende, at jeg kunne få de samme takker, hvis det nu for eksempel er et sjal, eller det simpelthen bare er en karklud, der skal have en ekstra finesse. Så nu skal jeg vise jer, hvordan man lukker af med picotkant. Vi starter med at lukke to masker af. Det er de to masker, vi også har her i kanten, på helt almindelig måde. En ret
og en ret, og træk den første mask over, og en gang til, og en mask over. Så nu har vi lukket to masker af. Så sætter jeg denne her sidste retstrikke maske tilbage på pinden, og så skal jeg slå to nye masker op med strikkeopslagning. Så nu er der lukket to masker af, og jeg har den retstrikkede mask her, og så laver jeg to nye masker med strikkeopslagning, så jeg strikker en ret, trækker den lidt løs og sætter den op på pinden, strikker en ret, sådan der. Og så lukker jeg de masker af, ret og ret og luk af, og en ret og luk af. Så er pikoen lukket af, og så skal jeg lukke de næste to masker af. En. To. Så har jeg lukket to masker af, og så flytter jeg masken tilbage på pinden. Slår to nye masker op. Sådan. Med strikkeopslagning. Og så lukker jeg de masker af igen i pikoen. Strikker ret. Lukker af. Ret. Og lukker af. Og så lukker vi en mere maske af her. To. Sådan der. Så der bliver lavet to aflukkede masker. Og så bliver der slået to nye op. Og de bliver lukket af, så der hele tiden ligger to masker imellem hver picot. Sådan fortsætter jeg pinden ud. Så fik vi også lukket af her med picotkant, så altså man kan få takkerne både for opslagningskanten og for aflukningskanten. Det man lige skal huske, når man lukker af, det er, at det tager væsentligt mere garn end en almindelig aflukningskant, så man skal have rigeligt tilbage, når man lukker af. Så en rigtig fin måde at lave effekter på en lille bluse, en karklude eller et sjal. Det er en enkel måde at tilføre en opskrift. Det ændrer ikke på maskeantal eller noget som helst. Så rigtig god fornøjelse.